ikke sammen med. Ja, fint. Så nu vil jeg også gerne have. Ja, det er det. Jeg kan ikke bare sige noget. Så gengæld kan jeg ikke se noget. Det er med, du kan tjene lidt ekstra, som bliver gået på dig. Det er det, jeg skal, ja. Hvis bare du ser sådan ud i ansigtet, så må du gøre det. Det er lidt.